Vi har bygget din bil. Tusindvis af timers udvikling, forskning og innovation har resulteret i, at din Skoda fungerer og ser ud, som den gør i dag. Tag for eksempel forruden. Forruden i din Skoda er konstrueret og produceret med højeste præcision, med henblik på at give krystalklart udsyn, uanset vejret og tidspunktet på døgnet. Men hvad du måske ikke ved er, at forrudens konstruktion og måden den monteres på, er helt afgørende for karosseriets stivhed, og dermed hele bilens kollisionssikkerhed. I dag er der placeret teknik som kameraer, laser og sensorer på forruden. Og for at de skal kunne fungere bedst muligt, skal de monteres, justeres og kalibreres af specialuddannede mekanikere. Vi kender din bil ned i mindste detaljer. Derfor anbefaler vi, at du besøger en af vores autoriserede servicepartnere, når bilens forrude skal repareres eller udskiftes. Du skal bare oplyse dit forsikringsselskab om, at du gerne vil bruge et autoriseret Skoda-værksted, så klarer vi resten sammen med forsikringsselskabet. Lad vores mekanikere reparere eller udskifte din forrude med vores originale reservedele. Så kan du føle dig sikker på, at din bil fungerer præcis lige så trygt og sikkert, som da du købte den. Skoda. Simply clever.